Jeg vil lave en super nem chokoladesauce. Jeg tager en god mørk kaffechokolade. 50 gram. En halv deciliter stærk kaffe. En espresso eller en Nescafe kan også bruges. Og så sætter jeg det over og lader chokoladen smelte. Når man bruger kaffe i sin chokoladesauce, så får man en dejlig bitter og kraftig chokoladesauce, som passer godt til en sød dessert. Når chokoladen er smeltet i kaffen, så tilsætter jeg en deciliter piskefløde. Og så skal chokoladesaucen bare lige op og koge. Slå en lille boble, og så er den allerede klar. Her er der chokoladesauce nok til 4 personer. Server den lun eller kold. Og top gerne med lidt honningristede pekannødder. Få inspiration og find lækre opskrifter på viskespise.dk.